Altså, jeg hedder Fahad, og jeg er 15 år gammel. Jeg bor her i Viborg, og jeg bor på Elkundbakken. Vi er et par stykker deroppe fra vores mikrovirksomhed. Jeg hedder Ali, og jeg er 14 år, kommer fra Viborg, og vi befinder os lige nu i Viborg på Fagvej 1C. Jeg hedder Harun, jeg er 14 år gammel. Jeg kommer rigtig fra Somalia, men jeg er født og opvokset i Viborg. Vores virksomhed den hedder Fresh Boys, og vi har lavet et produkt, der hedder 4D. Og sådan selveste produktet, det er en hoodie. Og 4D, det står for, 4D, det står for det næste niveau efter 3D. Sådan vi er et niveau foran de andre. Jeg sidder i design og produktion. Og så jeg tegner egentlig bare med, sammen med to andre nogle ændringer på trøjen. Og så skal vi egentlig bare vente, til vi mødes igen, måske 5 minutter efter. Og stemmer vi om idéerne. Ja, det her det er prototypen, det her, men vi har lavet for den originale på lager. Vi er allerede begyndt at sælge den. Og så har vi nogle mål. Vi skal nå sådan 80 trøjer, tror jeg nok det var. Og så når vi har solgt de 80 trøjer, så har vi nået vores mål. Det fedeste ved Mind Your Own Business, det er, at man ligesom selv bestemmer det hele sammen med sine kammerater. Det er ikke nogen lærer, der kommer over til dig og siger, at du skal gøre det her, og så er det bare noget, du skal gøre. Det er noget, du selv får at vælge om, og så er det noget, dine kammerater dig ligesom kan bestemme i fællesskab. Det har været sjovt. Jeg har lært nogle ting, som jeg ikke vidste før. Og så jeg har også fået nogle nye venner, som jeg ikke vidste rigtig, hvem var. Men nu kender jeg dem. Jeg er blevet bedre til at koncentrere mig bedre. Jeg er også blevet bedre til at sådan, ikke bare sige min mening, selvom at sige, at sige alt det, jeg sådan har på hovedet, hvis det sådan er nogle dårlige ting om andre folk, så er jeg blevet bedre til sådan at lige tilbage. Altså, vi fik at vide til vores første møde, at når man giver hånd, så kigger man hinanden i øjnene. Jeg tror ikke, der var nogen af os, der gjorde det første gang. Nu kigger vi alle sammen hinanden i øjnene, mens vi giver hinanden hånden og mødes hver mandag. Mere hvad er det, selvtillid. Synes selv, at jeg er blevet bedre i skolen. Og så er jeg blevet bedre sådan, til at holde munden, række hånden op. og så, du ved, jeg har fået noget ud af det. Jeg har lært lidt matematik, sådan noget procent og moms og sådan nogle forskellige ting. Og et nyt venskab. Vi har egentlig lavet hele trøjen for at vise, at vi er et par stykker op fra et boligområde, hvor nogen mener, at der er meget ballade deroppe. Vi prøver at opnå, fordi der er mange, der tror, at folk, der bor i socialt belastede boligområder, de kan ikke noget. Jeg er personligt selv ligeglad, hvad de mener. Jeg har godt selv vist for dem, at jeg ikke er kriminel, og jeg klarer mig også rigtig fint. Jeg får det ikke dårligt. Jeg bliver bare sådan lidt irriteret over, at folk tænker, at jeg er dårligere end alle andre, selvom jeg går i skole ligesom alle andre børn, og jeg gør helt det samme som dem. Jeg går også til fodbold, og jeg laver også lektier, og jeg gør også alt det, som de gør. Det fedeste, det er nok at kunne sælge et budskab og komme hjem til sine forældre og sige, at man har gjort det og det. Budskabet det er, at selvom vi kommer fra udsatte boligområder, så kan alle mennesker byde på noget, og vi alle sammen lige være.